Mikkel, mener Kvist, en vigtig sejr over AGF må have givet et boost på træningsbanen i den her uge. Hvordan har I oplevet det? Jo, men det har selvfølgelig været en vigtig sejr. Det er klart, det er altid sjovt at slå AGF, og især efter en landsholdspause, så er det vigtigt at komme godt i gang. Nu har vi tre svære kampe tilbage, så vi starter godt. Så det har været højt humør på træningsbanen, trods vejret. Ja, man må sige, når man kigger på tabellen, så er det en ekstra vigtig sejr. Bestemt. Havde vi tabt den, så var AGF jo fuldstændig med igen i det store midterfelt, der er omkring 5. 6. 7. pladsen. Så det var vigtigt, at vi fik point, og vi kan også spise os lidt ind på dem over, så det var rigtig vigtigt, ja. Og du startede på en uvant plads i midterforsvaret for første gang. Hvordan var det at spille den position? Jo, men jeg synes, det var sjovt. Det var nyt for mig. Som sagt, nu har jeg fået to reserveholdskampe dernede, som jeg egentlig synes har været okay, og til træning har jeg fundet godt ind i samarbejde med Matti, så jeg synes egentlig, det var okay. Der er selvfølgelig, det er jo klart, det er en ny position, så der er mange ting, nye ting, jeg lige skal have lært, men ja, vi vinder 2-1, så opgaven var jo løst, kan man sige, så det var fint, det var sjovt. Ja, I har for længe siden begyndt at forberede jer på den næste kamp mod FCK herinde på Casa Arena Horsens på søndag kl. 4. Hvor meget glæder du til den kamp? Jamen, det bliver super fedt. Det er altid sjovt at møde de store hold, og det er jo klart, nu startede vi sæsonen derovre og vandt 2-1. Så det bliver fedt at se, om vi kan få et resultat mere nu her på hjemmebane. Så det tror jeg, alle tror, de glæder sig til. Hvad tror du, det bliver for en kamp på søndag? Det bliver forhåbentlig en kamp, vi kommer ud og, med en masse power. Vi har trænet fint den her uge, og folk er godt klar. Så vi skulle bare gøre ligesom sidste gang, pres på og spille vores spil. Jeg synes, Sær Bjerke Hartlur har fundet ind i et rigtig godt samarbejde og sætter de offensive rigtig godt op. Og så skal vi jo sørge for at stå godt defensivt. Så vi går helt sikkert ind til kampen for at få et godt resultat. Gerne 3 point. Et listigt bud på kampens resultat? Jamen, vi skal bare vinde. Og hvem scorer? Det kunne godt være, Drost gør boring. Det er nok dem, vi skal sætte vores lid til. Ellers så er jeg egentlig ligeglad, at vi skal bare vinde.